så er jeg sgu ikke noget at gå ned, mand. Så det var også derfor, at det var en stor ære at være her, mand. Det kan være den sidste gang, jeg er her. Det er meget vildt. Men timen er kommet på hjertet, mand. Altså. Lidt nærmere ud af, hvad en artikel kunne handle om. Og når vi snakker om det, hvad ville der så blive af sådan nogen som jeg, hvis I ikke havde ungdomshuset? Jeg vil sidde derhjemme hver eneste fucking dag og være super ked af det. Fordi jeg er hernede hver dag, og der er ikke andre steder, jeg gider tage hen. Fordi det her er det eneste sted, jeg har oplevet, hvor man ikke føler sig som en freak. Altså. Og den oplevelse, tror jeg, der er mange, der har. Og hvis det her hus, det ikke er her, det bliver virkelig svært at finde sådan nogle steder i Danmark, altså. Du er godt klar over, at det kommer til at lyde kanonåndssvagt, ikke også? Yes, det er det, vi går efter. Okay, godt nok. Okay, måske skal du kigge på mig. Det er så fedt, det der. Det er så fedt. Kan du råbe? Landsretten har stadfæstet byrettens dom i dag! Ja, det er super! Hej! Landsretten har stadfæstet byrettens dom i dag! Men lige meget hvad, så bliver vi huset! Vi vil stadig gerne indgå i forhandlinger! Hvis ikke andre ønsker en politisk løsning, er en konfrontation dog uundgåelig! De unge skal ud af ungdomshuset på Jagtvejen i København. Det blev i dag afgjort i landsretten. Dermed har ejerne af ungdomshuset, frimenigheden Faderhuset, vundet brugsretten til huset. Niels Fred, hvad er situationen ved ungdomshuset her til aften? Situationen er temmelig spændt her efter mørket er faldet på. Det er som om, at ungdomshuset er blevet en svamp for alskens ungdomsgrupperinger her på Nørrebro. Så selvom talsmændene for ungdomshuset ikke ønsker en konfrontation, ja, så er det spørgsmålet, hvor meget de kan styre situationen. Mere dramatiske mennesker vil måske sige stilhed før stormen. Ikke. Ser det ikke ud? Nej, men det er måske lige sådan en pandehår, der sidder ret højt oppe. Ligner det, at det er rigtigt? På en måde nej, fordi du har så lyst et ansigt. Jeg synes, jeg ligner Amalie lidt. Amalie har også som bøsse har jeg tit oplevet at være åben omkring min seksualitet, og så oplever, at folk reagerer på det negativt. Men inde i ungdomshuset, der er det helt anderledes omkring de der ting. Og på den måde så fandt jeg bare lynhurtigt ud af, at ungdomshuset det var det sted, hvor jeg kunne være præcis den person, som jeg er. Københavns Kommune har givet os ungdomshuset i 82. På en eller anden måde, så
er det jo ligesom at vise, at der skal også være plads til dem, der falder udenfor alle andre steder. Lige nu ser det så ud til, at dem, der bestemmer i byen, har besluttet sig for, at nu er det ikke nødvendigt længere. Men uanset hvad jeg mener om de beslutninger, de tager, så har jeg en forventning om, at vi finder en løsning, at vi taler om det, og vi har et sprog, vi kan bruge. Altså. Det tror jeg, vi skal bruge. Weekend 22. til 24. Er nogen, der vil gennemgå, hvad der sker? Fra start af, så starter det vel med den der demo. Vi skal have en gruppe til at være på siden af vognen, og så skal vi have en forkæde. Hvor mange skal vi være? Cirka 8 stykker. Overnatning og sådan noget, er der kommet styr på det? Hvis vi regner med, at de ikke kommer 80 fra Holland, og der kommer 120 fra Kiel, ja. Så har vi sovepladser nok, fordi vi har lånt Kapelvejen. Vi kommer fra Ungdomshusets mandagsmøde. Vi vil bare godt lige kort ridse op, hvad de strategiske planer er, så I kan have det i baghovedet, når I går ud og laver aktioner. Og det er primært, at Ungdomshuset har en officiel linje, der hedder, at vi ikke bruger militante aktioner, og at vi ikke smadrer og haver osv., før det bliver et forsvar, det vil sige før politiet står og banker på døren. Det jo handler om, det er, at vi har været i gang med nogle forhandlinger med politikere, og de forhandlinger er en demokratisk proces, som vi har indvilliget i at gå ind i. Fordi vi godt ved, at det ikke er særlig fedt, hvis vi udelukkende kæmper militant imod politiet. Ja, så lovede jeg at sige, at alle skal komme til den her demonstration på lørdag. Og det er meget vigtigt, at den er fredelig, fordi det er en bred demonstration, og det er meningen, at vi skal vise, hvor mange mennesker, der støtter Ungdomshuset. Nu skal du høre om dem, de kalder for de unge. For avisen i morgen har skide baller til de unge. Der står, at nu i går var der kravaller med de unge. Mortens banken havde haft det til kravaller med de unge. Men der står ikke, hvorfor fanden er så mange de unge. Selv vil lave rammer til dem. Københavns Kommune bliver regningen meget større. Politiet tager ansvar for det festlige aktivitet, og vi tager også ansvar for, hvad der må fylde bataljer med politiet. Det er ikke i vores interesse, at der skal blive bataljer med politiet, og der bliver heller ikke nogen bataljer, medmindre politiet starter. Come on there, Boston arrest everybody in the group up there! We gotta do something! Hvad så? Trussel udgør hun for jer! Hvad får I risiko til at lægge for at tage uskyldige mennesker? Hvad sker der, mand? Hvad får I? Hvad får I for at lægge i deres bine? Udgår, hvem er det, der tager sig op på hans side, så har han over i dem. Ja, det er det der med at op langs siden og så få landhold.